Godaften. Så er jeg ved at træt. Jeg sidder bare og glor. Falder en slave over der. Men jeg fik vist tømt hukommelseskortet på den her. Jeg lavede så også en ny video. Kom godt igennem lørdag nat, som uploader nu. Jeg mangler stadig ikke upload. Morgenmad, skole og min aftensmad. Men jeg vil godt lige have de der, et par videoer, lige få dem færdige. Det der kamera opladet her, jeg fik stoppet klokken 10.11, fik stoppet den der game video. Jeg fik stoppet den, så jeg må starte en ny en nu. Men jeg skal også lige tjekke, hvor meget plads der på min harddisk. Altså, klokken er 10.11 nu, så vi starter en ny 12 timers video nu, så kan den køre til klokken midt i 12 i morgen formiddag. Og den der på 41 GB er snart 80% færdig, så vi kan slette den der på 41 GB, kan slette. Lad os prøve kontrol over det lige. Må lige tjekke, hvor meget der på på D-drevet er meget plads der tilbage. Og vi skal også lige tjekke efter 5 minutter, om der er 5-10 minutter, om noget optager. Men det kan måske gøre med det samme. Jeg skal se, om den har dannet en ny fil op, og der kommer nogle megabyte på. Lige luk den igen. Jeg skal lige åbne min stifinder. Så det kan jeg jo så filme min mappe, så jeg har gjort. Det er ikke noget hemmeligt, men jeg kan lige filme med min mappe navn og så. Så. Den er så 71 GB. Den der 71 GB, så må de prøve med lys, de finder. Og lige se, hvor meget plads der er på. Nu er højt, nu tager så flere minutter, så de finder. Altså går altså virkelig slow motion nu her. Så der skal lige have tid. Så denne PC. Den siger 189 GB, så det går fint nok. Og så der kommer 100 GB på denne her. Så lad os starte ny records. Så vi ser, at nu er lige optaget 10 sekunder. Vi ser, om det kan jeg jo bare se med det samme her. Der. Og den vokser i størrelsen, så det betyder så, at den optager et eller andet. Så lad os bare fortsætte. Og P. Og en pause. Yes, lad os optage videre der. Nu ser man kan så, i princippet kan jeg jo optage. Men den er til i morgen 11 formiddag, men så prøver jeg så ikke sove nat jo. Det er så del 30. Det er kun del 8 og 9. Det er kun det upload del 8 og 9. Så er så over 20 del pæven. Jeg skal lige stille kameraet. Jeg kommer til at rykke det. Jeg kommer til at skrue på det. Lige ret skærmen er lige der. Lige vende ham om. Gå lidt frem her. Så lige stille skærmen. Ej, der er jo optaget, det ringer nok. Optaget. Det er næsten 12 timer, men det har jo ikke strøm på de her kameraer her. Yes, sådan der. Så vil jeg tage en tår saft. Men det er altså del 30 eller sådan.
Men går de første 7 dele offentligt. Væk ud og sat tæt til halv 9. Så selvom jeg falder i søvn, så bliver han optaget. Så, men når der ikke er mere strøm på det her, så er der 1,5 time på det andet derhenne. Så har jeg altså kun sovet 5 timer de sidste 3 nætter der. Så skal jeg også have uploadet det der morgenkum, jeg skal sidde og skrive der. Jeg skal lige bruge 10 minutter på det og lægge nogle flere, så det kan godt være bare skulle. Bare lige op til 20 minutter eller sådan noget. Nej, den der, det er jo noget, jeg slutter og siger. Det er den der, jeg har lavet en video, der hedder God lørdag aften. Så var nærmest en time om upload. Den skal være færdig for at gøre, så bare optage en time. Så jeg vil forsøge at komme tilbage til den der strand, hvor jeg stjal en vandscooter, så sejlede helt ind til byen. Så sad jeg fast, så må jeg gå hele vejen tilbage. Så jeg brugte 12 timer på at komme herud. Så nu ved jeg ikke, om det er en måne af vandet her foran. Og over mit hoved her, der er et eller andet vand, og det er en fugl, tror jeg. Nej, det er den der bøjle længere væk. Nej, der er noget vand der. Lige her. Der er også et klippe, nu tror jeg, at jeg er derude. Nu må jeg droppe det, lad os komme videre. Jeg tror, det er derude, jeg har været. Nu går jeg ind på land igen, så jeg ikke drukner. Pludselig den bliver mærkelig og dykker ned eller sådan noget. Jeg kommer til at trykke på spacebar med en fejl. Så lad os komme i land igen. Lyden står på 80. Lyden er ikke så høj på GTA. Den står altså på 80, så jeg har ikke lyst til at skrue op på nærmest 100. Det er rigtig, det glemte jeg. Lyden er ikke så godt på at skrue. Det er så op den forkerte vej. 80. 88. Sæt den på 90. Det er ikke sådan, at jeg skal springe min højtaler. Nej, det har jeg glemt. Jeg har glemt, hvor lave lyden er på GTA. Det må jeg undskylde. Som min stemme har nok været sygt kraftigt i forhold til spillet. Men den her mikrofon er sådan rimelig følsom. Ud om igen. Nå, det er så mere det der pocket 2 kamera, der er mikrofonen ikke så tydelig. Man har ikke rigtig kunne høre det lyd, når det her kamera her.
Man kan godt høre bølgeskuld og sådan noget, det er jeg rimelig sikker på. Man kan høre det samme, som jeg hører. Op der. Lad os bare svømme under dem, så jeg sidder fast. Jeg tror godt, man kan falde ned på en anden uheldig måde mellem nogle sten her. Man ikke sådan rigtig kan komme op. Jeg kan ikke huske, hvordan man dræber sig selv. Hvis man er stok. Da jeg gik derop på græsset. Der er sådan noget mudder, og det er derfor, jeg går lidt ekstra langsomt her. Der er så ikke nogen vilde dyr lige her, så vidt jeg husker. Pumaer og sådan noget. Så søger jeg at skifte mit view. Det driller lidt nu, må lige vente. Der kom den, så tryk igen, og sådan hvor det går, at det skifter igen, view. Det samme, når jeg trykker på V, så registrerer den, at jeg trykker 10 gange eller sådan. Rigtig styre mit view nu. Nå, så tilbage på den strand, så den skal stå der på det view der. Og den bliver ved med at skifte, når jeg trykker en gang, så skifter den tre gange eller så.
Men at der er ikke nogen varer hernede, så jeg ved ikke, hvordan de kører hernede. Jeg tror bare, det er nogle biler, der står her. Så, og lad os bare gå videre, ikke noget mere med vandscooter og sådan noget. Så der ikke sker noget andet åndssvagt, der drukner eller de skyder mig eller sådan. Men jeg var her for 4 år siden også. Så kom bare videre. Må lige finde ud af, hvor langt der er sådan en strand længere hen med noget vej op. Men politiet er jo svært at komme her. Hvis man kommer op og skyder her, jamen så kommer politiet nok ikke her. Det skal man altså også lige vide i virkeligheden. Hvis man holder drukfest på et eller andet øde strandet sted med teknomusik og alle mulige mærkelige mennesker og stoffer, jamen så kommer politiet altså heller ikke der. Hvis man bliver overfaldet eller stukket ned. Så er der en, der spiller guitar. Den lå på jorden sidst. Så stop. Jeg vil ikke lægge fisken. Nå, det kan ikke lide, hvis man går tæt på. Bare unge mennesker, der nyder livet. Drikker lidt, og det skal man også have gjort også, da jeg var unge, ikke? Desværre ikke så meget. Så jeg skal købe sådan en partypavillon. Sådan en på trækker, der er så gode hernede. Men der er også nogle sider, man kan bruge. Det kan være nærmest, man kan ligge og sove ind under. Sande, man kan jo ligge 2-3 sider på jer, så kan det blive læge for vind og sådan. Den er bare 2 sider, så er der beskytter, der i hvert fald får vinden.